Forsøg med blodsukker af Marlene og Sofie fra 3.I. Vi har lavet et forsøg med blodsukker, hvor at vi ville se, hvordan blodsukkerværdien den ændrede sig hos nogle forsøgspersoner, der havde fastet, efter de har indtaget forskellige fødevarer. Her har vi så modellen over regulering af blodsukkeret. Vi starter her ved stimulus, hvor at glukosen ligesom optages via en fødevare. Så hvis at vi for eksempel har indtaget et måltid, som var rigt på kulhydrater, så stivelsen den bliver spaltet til glukose i 12-fingertarmen og i tyndtarmen, hvorefter at glukosen så bliver optaget i blodet, og glukosekoncentrationen i blodet vil stige her, hvor vi kan se, der er høj blodglukose. Derefter så den høje koncentration af glukose i blodet vil medføre, at bugspytkirtlen heroppe, den udskiller insulin, og insulinen fører sig ud i kroppen til de forskellige celler, f.eks. muskelcellerne her, som påvirkes til at optage glukosen, som vi så derefter bruger til energi. Glukosen den optages også i leveren, hvor at den bliver omdannet til glykogen, som vil sige, at 4 plus 3, det er ligesom er lige med, at blodsukkeret falder til ro igen, og så vi ender i homostase, som i 4 plus 3, ligesom med de her 2 punkter, er ligesom lige med, at blodsukkerniveauet falder til ro igen, og vi derefter ender i homostase. Så blodglukosen bliver derefter opbrugt mellem måltiderne, så vi kan se her, at der ender i lav blodglukose, fordi stimulusen sker ved, at cellerne bruger glukose mellem måltiderne, hvor at vi så ser, at bugspytkirtlen frigiver glykogen, som bliver omdannet i leveren til glukose, og koncentrationen er derefter tilbage ved ligevægt, og vi ender i homostase endnu en gang. Og sådan er regulering af blodsukkeret. Før forsøget så lavede vi nogle hypoteser, altså hvad vi troede der ville ske, når vi indtog de forskellige fødevarer, og vi indtog rosiner, hvidtbrød og chokolade. Med rosiner der forventede vi ikke, at det ville stige sådan helt vildt voldsomt, men vi forventede selvfølgelig, at det ville stige, fordi at der er sukker i rosiner. Og så forventede vi, at der ville være en kraftig stigning med hvidtbrød, fordi at der er en del fedt og sukker i det hvide brød. Og med chokolade, der forventede vi, at det ville stige en hel del også, fordi at der er også en del sukker i chokolade. Derefter så skulle vi prøve at beregne vores eget glykemiske indeks for de her forskellige fødevarer, og så sammenligne dem med det egentlige glykemiske indeks for fødevarene. Og de egentlige glykemiske indekser, det er for rosiner, der var det, er det 50. Og for hvidtbrød, der er det 100. Og for chokolade, der er det 49. Og som man så kan se, så passer den for rosiner sådan set nogenlunde, den er 5,5 over. Hvor man så kan se, at vores hvidtbrød og vores chokolade, de passer slet ikke med det egentlige glykemiske indeks. De er faktisk ret langt fra. Og det er der jo så nogle fejlkilder, der må forklare, altså at vores blodsukker har åbenbart ikke reageret helt, som man lige ville tro. Og det kan jo selvfølgelig være en del personlige årsager eller genetiske ting, der har at gøre med, at vores blodsukker ikke har reageret sådan, at det viser det rigtige glykemiske indeks. Herefter så har vi lavet nogle grafer, hvor man ligesom kan se vores resultater af det her forsøg. Og i den her graf, der kan man altså se, hvordan blodsukkeret det har ændret sig, efter vi har taget den første måling, før vi spiste. Hvor man altså kan se her 0, det var inden vi havde spist noget, og så kan man så se den procentvise ændring i, hvor meget har blodsukkeret ændret sig, efter vi har spist de forskellige fødevarer. Og Sofie, hun har jo så indtaget rosiner her, og vi kan se, at det er den, der stiger herinde bagved, hvor den faktisk stiger ret markant, og er faktisk en af de fødevarer, der stiger mest, og jævnligt også heroppe, hvor den derefter falder ret drastisk igen. Men det stemmer jo så ikke overens med den hypotese, vi havde for rosiner. Vi forventede, at det ville stige, men ikke så voldsomt, som forsøget har vist, at det faktisk gjorde. Så har jeg undertegnet har indtaget den her, der hedder chokolade 2. Så det er også en anden, der indtog chokolade, som er den, der vises herinde bagved.
Og vi havde ligesom forventet, at det ville stige betydeligt, som det faktisk også har gjort, fordi at der er så meget sukker i chokoladen. Men den er sådan faktisk steget, ligesom vores hypotese forudså, og så har faldet en lille smule her igen til sidst, som ligesom er meget normalt. Men vores næste graf her, det er fra den anden del af forsøget, vi lavede, hvor alle indtog hvidt brød. Hvor man så kan se her, vi tog blodsukkeret før vi gik i gang, og så kan man så se, hvor forskelligt at blodsukkeret egentlig arter sig på forskellige forsøgspersoner. Og det vi havde forventet jo, det var, at der ville være en kraftig stigning, som der faktisk også er på langt de fleste af forsøgspersonernes blodsukker. Bortset fra, at der er et par enkelte forsøgspersoner, hvor at blodsukkeret det faktisk starter med at falde, men hvorefter det så egentlig begynder at stige lidt igen. Og det kan der være nogle forskellige forklaringer på, men igen, det kunne være en personlig ting, at der er med ens blodsukker. Så har vi lige en perspektivering her til sidst til diabetes, til i forhold til vores forsøg, fordi at det er faktisk smart som diabetiker at ligesom kende de forskellige fødevarers glykemiske indeks, fordi så har de ligesom en eller anden måde på at holde styr på, hvordan deres blodkoncentration ligesom kommer til at ske, når de indtager de her forskellige fødevarer, i forhold til hvornår de for eksempel skal tage insulin for at komme tilbage til homeostasen, så ligesom at de er tilbage til udgangspunktet, og der er ligevægt i deres blodsukker.